kommer altid parvis. De ligner altid hinanden. Jeg hedder Linus. Eller næsten. Og de har det sjovt. Og knap så sjovt. Vi kan godt blive galde på hinanden, men vi kan ikke slås, fordi der er ingen af os, der vinder. Det har vi prøvet. Så vi kan ligge ned på gulvet begge to og vride os på højre og venstre, indtil det bliver uafgjort. Så tvillingerne ligner os andre til forveksling, men måske har de helt særlige evner. Nogle gange så spørger folk, om jeg kan mærke, når Anne hun sidder derhjemme i sit hus og er blevet syg, om jeg så ikke føler en eller anden trang til at ringe til hende og spørge, om hun har det godt. Det har jeg ikke. Så ligger jeg deroppe i Aalborg og bare tænker, hvorfor ringer min søster ikke? Jeg har det af helvedes til. Det burde hun vide. Vi har jo vores tvillinge. Ja. Tvillinger er ikke kun fascinerende at kigge på. Forskerne elsker dem ligefrem. Genetisk set har man det samme individ, der starter 2 gange. Så på den måde så har man et fantastisk forskningsinstrument til at få øje på faktorer, der påvirker f.eks. vores sundhed og helbred. Så hvad kan vi lære af tvillingerne?